Rakes and hoes, players and bowlers, Dean Storefield motherfucking Huntin, Morten Wikman. Det er sådan en aften. Jeg har simpelthen glædet mig så meget til at dukke op i aften. I skal vide én ting om det her show. Det er, at jeg har tænkt mig at gøre mig umage. Ja. Så hvis I gør jer umage med at være et fedt publikum, så bliver den her aften super dope. Er I klar på det? Fedt. Fedt, fedt, fedt. Så lad os gøre det! Kun derfor, den er med. Showet hedder Gangster, og det gør det af flere forskellige årsager. Årsag nummer 1, jeg er med i det. Ja. Årsag nummer 2, det ved jeg ikke, om I kan fornemme på mig, det er, at jeg har et lille problem, som er, at nogle gange, så kan jeg godt komme til at tro, jeg er sejeren, jeg er. Ja. Jeg tror, der skete en fejl, da jeg blev født, fordi min selvtillid burde ikke sidde i den her krop. Nej, den skulle The Rock have haft. Men så havde han kun plads til muskler, og så landede den bare i mit blege, bumsede korpus, og nu hænger jeg på det. Det er frygteligt, hvor meget selvtillid jeg kan have nogle gange. Mit første one-man-show handlede om, at jeg følte, jeg var lidt ligesom 50 Cent. Det er så dumt, fordi alle kan jo se, at jeg er Tupac. Det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Tredje grund til showet hedder Gangster. Det er, at i aften, der skal vi primært snakke om tre emner, nemlig de tre elementer i hiphop, som er damer og penge og stoffer. Og hvis der sidder nogle hiphop-eksperter herinde lige nu, som sidder og tænker, faktisk så er der fire elementer i hiphop, og det er breakdance, rap, graffiti og DJ'ing, så vil jeg bare gerne sige, at dem, der siger sådan noget lort, det er nogle whack-ass player-haters, der ikke ved, hvad de snakker om. Der er tre elementer i hiphop, og det er damer, penge og stoffer, fordi det er dem, jeg har skrevet jokes om, okay? Godt. Så skal I vide, at det er sådan tit med et stand-up show, at i midten af et stand-up show, der er der tit sådan en super whack pause. Ja, sådan en pause på et kvarter. Det har altid været den dårligste del af et stand-up show, synes jeg. Så vi gør noget andet i aften. Nemlig i aften, der holder vi to pauser på 20 sekunder. Ja, det lyder mærkeligt, og det bliver det også. Men det vi gør, det er, at jeg har fået lavet noget musik. Og bare rolig, jeg er ikke Anders Mattesen, jeg har ikke udgivet et rapalbum. Jeg har fået lavet noget musik, som ligesom handler om de emner, vi skal igennem. Så når der er et emneskift, så spiller jeg et lille nummer, og så kan I bruge de 20 sekunder på at få noget øl, snakke med jeres sidekammerat, eller I kan bruge det på at sidde og tænke, wow, sikke noget dumt musik. Det bliver nok det sidste, tror jeg. Det første emne, vi skal snakke om, det er damer. Fordi der skete det for et stykke tid siden, at jeg gik hen og blev single. Ja. Det er sødt, men det er ikke nødvendigt, virkelig. Noget, der irriterer mig ved at blive single, kan jeg mærke, det er, at når jeg fortæller folk, at jeg er blevet single, så er der aldrig rigtig nogen, der bliver overrasket. Det har jeg bare lagt mærke til. Når man fortæller folk, at man er blevet single, man vil gerne have ens venner, skal være sådan lidt, what? Hvad skete der? Og alle mine venner, de er jo bare sådan lidt, what? Havde du en kæreste? Det er jo ikke forstået. Så synes jeg også, det er dejligt at være single, men det er som om, lige når man bliver det, så er der meget pres på. Der er meget pres på, og nu skal man ud og møde alle mulige mennesker, ikke? Lige da jeg blev single, alle mine drengevenner, de ringede, de har set op, hvad, Morten? Så er der ikke nogen kæreste længere, så skulle du bare ud, så skulle du bare bolle meget mere, end du gjorde før. Og min første tanke, det var, okay, det burde være hurtigt klaret. Men der er for meget pres på, altså. Jeg kan overhovedet ikke snakke med en dame, uden at mine venner kommer ind lige bagefter og bare sådan lidt, hey, hvorfor bollede du hende ikke? Og man er sådan lidt, prøv at høre, hun spurgte bare, om hun måtte se min billet. Jeg synes ikke, der var en oplagt mulighed for at bolle helt vildt. Og så har jeg lagt mærke til, at når man er single, så er der rigtig mange folk, der gerne vil give en gode tips, gode datingråd. Og jeg synes, det er sødt, men dem, der er allerdårligst til det, det er sjovt nok folk, der selv er i et parforhold. De er super dårlige til det, fordi de har glemt, hvordan det var. Det er dem, der i ramme alvor kan finde på at sige sådan nogle helt dumme, naive ting, som for eksempel, jamen, du skal bare være dig selv.
Det skal jeg ikke altid. Men det har aldrig været mit problem. Jeg har aldrig gået alene hjem fra byen, fordi jeg kom til at være en anden. Bare helt trist alene hjem, sådan satans også, Morten. Nu kom du til at være Christoffer igen. Hvorfor kan du ikke slukke for det? Så det er et lortetip, det er det. Derfor vil jeg gerne starte showet med at komme med nogle datingtips til jer. Man skal lytte til dem, der ikke selv har en kæreste. Mig, ikke også? Jeg har datingtips, der er et til damerne og et til herrerne. Og vi starter med damerne. Jeg tror, hvis man er en kvinde, der er single, og man gerne vil have en sød kæreste, så skal man prøve at lede efter en fyr, der er sød imod alle. Ja. Det lyder simpelt, men der er mange, der glemmer det. Det er der. Jeg tror, vi alle sammen har en eller anden veninde, der altid har super nederen kærester. Og hvis I sidder lige nu og tænker, men det er det ikke, så nok dig. Det er det. Men de der veninder med nederen kærester, de siger altid den samme dumme ting om deres dumme kæreste. De siger altid, man er sød mod mig. Og man tænker, ja ja, vent og se. Vent og se, fordi i alle parforhold, der bliver man uvenner. Også de gode. Og når man bliver uvenner, så kommer man automatisk til at behandle sin kæreste. Ligesom man normalt behandler folk, man ikke rigtig bryder sig om. Så hvis din kæreste, han er den type mand, der render rundt ude i byen og tæver folk, fordi de kigger forkert på ham, så kan du sætte hele din matersopsparing på, han også kommer til at strejfe dig en aften. Og det lyder hårdt, men det er et godt tip, mine damer og herrer. Det er det bare. Så er der tippet til mændene. Det lyder dummere, men jeg mener det lige så meget, okay? Mindst lige så meget. Jeg tror, hvis man er en fyr, der er single, og man gerne vil have en sød kæreste, så skal man prøve at lede efter en kvinde med øjenbryn. Jeg tror, det er hemmeligheden til et sundt parforhold. Det er simpelthen, at hun skal have rigtige menneskeøjenbryn, der sidder lige der, hvor fucking øjenbryn plejer at sidde, som han. Det viser sig, at det var det rigtige sted til øjenbryn i første forsøg. Og lige for at få noget på dig ind. Det er ikke fordi, at de der øjenbryn, hvor nogen har fjernet dem og malet dem længere op i panden, det er ikke fordi, at de er grimme. De er grimme, men det er ikke derfor. Det er bare fordi, hvis du er den type menneske, der fjerner dine øjenbryn, og så maler nye øjenbryn, der hvor du synes, det kunne være herrelolleren, at du havde øjenbryn, så er det et tegn på, at du er en kontrolfreak. Det er det altså. Det er det. Alle fyre burde prøve at flytte sammen med sådan en dame, og så gætte på, om de må have deres højtalere stående. Selvfølgelig må du ikke det. Hvorfor skulle hun lytte til dig? Hun lytter engang til sit eget ansigt, altså. Det, jeg siger nu, det lyder hårdt, men I må skrive det på min gravsten. Skøre øjenbryn sidder kun på skøre kællinger. Det er en regel, jeg lever efter. Jeg er altid glad, når jeg slipper for den joke. Fordi det, I skal vide, det er, jeg kan se mange af jeres ansigter herinde lige nu. Og jeg er ked af at sige det, men der er folk herinde i salen lige nu, der har skøre øjenbryn. Det er der, og jeg ved, I er rasende på mig lige nu, men I skal også vide, man kan ikke se det på jer. I ser bare overrasket ud hele tiden. Fordi jeres hoved er dumt. Jeg bare skal lige sige, jeg ved godt, jeg ikke selv ligner en million, okay? Det ved jeg godt. Jeg ligner ikke en million. Jeg ligner sådan noget 2300. Sjovt færdtal. 23. Okay, 2150, hvis I skal være sammen. Det er faktisk et problem for mig, fordi jeg kan mærke, i den her omgang, jeg er blevet single, at jeg er gået ind og blevet sådan lidt kredsen. Ja. Jeg er ikke råd til at være kredsen. Men det er bare blevet, her hvor kredsen er i København. Hvis jeg skal have lyst til at være sammen med en kvinde, så skal hun både være sød og pæn. Ja. I er ikke imponeret. Kan da godt mærke, I ikke er. Men jeg siger det bare, det er meget, synes jeg. Jeg er 30 år gammel, hun skal både være sød og pæn. Og jeg kan da bare huske for 5 år siden, da jeg var 25, der behøvede hun ikke at være sød. Det var da nemmere tider, altså. Og 5 år inden da, der var 20, der behøvede hun ikke at være pæn. Og der er flere at vælge imellem, altså. Og 5 år inden da, der var 15, der behøvede det ikke at være en kvinde. Men kan I huske at være 15? Altså, en stiller kunne bare strejfe en kaktus, som man ville komme med det. Det var vanvittigt.
Det er som om hver femte år, så kommer der en ny ting, som hun også skal være. Det er derfor, jeg er nødt til at finde en kæreste nu, fordi om 5 år skal hun også være klog, og det kan jeg ikke score. Altså... Der er også mange ting, der er blevet sådan federe, når man er blevet sådan lidt ældre og single. Det er, for eksempel, jeg kan huske, da jeg var yngre og var single, jeg synes, det var vildt pinligt at gå ind i 7-Eleven og købe kondomer. Og nu er det sådan, at kondomer er det mindst pinlige, jeg køber i 7-Eleven. Jeg kan slet ikke forstå, at jeg har haft det sådan, at det skulle være pinligt at bare gå ind og sige, ja, jeg skal måske bolle 10 gange, kan jeg få sådan en pakke der. Det er meget mere pinligt, når jeg nu bare 2 om natten vælter pattestiv baglæns ind ad deres svingdør og bare sådan, at jeg skal 800 pønshorn! Kom her nu! Det er det der pinligt. Jeg vil da sige... Jeg var inde i 7-Eleven, og så købte jeg en pakke kondomer, og jeg havde bare ikke købt kondomer i et stykke tid. Fordi de havde et navn, jeg ikke var forberedt på. For det første var der et billede af en hest på pakken. Det irriterede mig. Og så de her kondomer, de havde seriøst navnet Trojan. Ja, hvis I ikke ved, hvorfor det er dumt, så skulle I have hørt efter i fucking skolen. Det er... Det dummeste navn til kondomer. Det er det virkelig. Okay, hvis I ikke kender den græske myte om den trojanske hest, så kan jeg lige forklare den til jer. Den stammer fra den gang den græske by Troja var ved at blive invaderet af Brad Pitt. Ikke også? Brad Pitt var ved at invadere den her by. Det gik pisse dårligt. Det var noget værre lort, ikke også? Han kom op og skændes med ham. Legolas-fyren. Der var meget frem og tilbage. Meget frem og tilbage. På et tidspunkt får Brad Pitt ideen. Hey, hvad med, at vi i stedet for at slås, bare bygger en stor, fed motherfucking træhest, og så fylder den med soldater, og så ruller vi træhesten ind i Troja, som en del af verdens første og mest omfattende omgang dørfis, ikke også? Og de gør det, de bygger en træhest, fylder med soldater, ruller den ind, og så får ikke den i Troja. De er så fucking dumme, de hopper på den, mand. De er bare sådan lidt, yeah, en træhest! Det må betyde, at de har overgivet sig, fordi folk, der går op i heste, er kun mennesker, der har givet op på livet. Så de er sådan lidt, yeah! Træhest! Helt op at køre, ikke? De tager imod den der træhest, ruller den ind i byen, og så drikker de sig fulde, fester, og så om natten, så åbner lågen sig i den trojanske hest, så lister alle soldaterne sig ud, og så dræber de alle folk i Troja. Ja. Hvis vi lige oversætter det til kondom, det er det sidste, du vil have, at dit kondom skal foretage dig. Jeg vil gerne beholde mine soldater inde i hesten, hvis jeg kan vælge. Ladies, I skal aldrig lade en fyr bolle jer med sådan en kondom, altså. Jeg ved, hvad der sker. I vågner næste morgen og bare sådan lidt, du er ikke Brad Pitt, og hvorfor er jeg sperm på anklen? Hvad fuck foregår der? Sker mange mærkelige ting, når man sådan skal ud og prøve at lege single igen. Jeg var i byen med en ven, jeg har, og min ven er homoseksuel. Så vi var inde på en homobar på et tidspunkt, og der var en mand, der lagde an på mig, hvilket er fint, men det var en underlig måde, han gjorde det på. Fordi der sker det, at jeg står oppe i baren, jeg er ved at købe eller andet at drikke, og så den her fyr, han stiller sig lige ved siden af mig i baren, og han kigger meget intenst på mit ansigt, føler jeg. Og så spørger han, hey, skal vi to ikke drikke en drink sammen? Og det er jo meget sødt, og jeg prøver at finde på en eller anden høflig måde at ligesom afvise den her fyr på. Og så sker der det, at lige det, at jeg vender mig om for at sige noget til ham, så peger han på mig, så siger han, gud nej, du er jo heteroseksuel. Er det ikke mærkeligt? Det vil sige, at jeg ser gay ud fra denne her vinkel. Men ikke denne her. Jeg kan ikke forstå det. Og det er vigtigt at understrege. Jeg er ikke noget imod det her. Jeg er intet imod det overhovedet. Jeg synes bare, det er underligt. Jeg er simpelthen bliver Two-Face fra Batman. Bare med diller i stedet for ondskab. Det er da fucked up. Det er bare mit lod i livet, åbenbart. Jeg har bare 2 personligheder. Det er bare Morten Wigman. Morten elsker Pigman. Kom ind! What? Jeg tror, i alle parforhold, sker der det, at når man går fra hinanden, så er der altid en lille konkurrence om, hvem kan komme hurtigst videre. Man snakker ikke om det, men det er der altid. Og jeg synes, jeg var kommet okay hurtigt videre, og så fandt jeg ud af, min ekskæreste, hun var kommet lidt hurtigere videre, fordi hun var kommet videre en måned, inden vi slog op. Hold jeres kæft. Okay?
Det var hun simpelthen. Det der skete, det var kort tid efter, vi gik fra hinanden, fandt jeg ud af, at hun havde fået en ny kæreste. Og den her fyr er 18 år ældre end mig, og det synes jeg er meget. Synes I det meget? 18 år ældre? Ja. Synes jeg er meget. Hun er 12. Jeg synes, det er klam. Det er hun ikke. Det er hun ikke. Luk om. Det er hun er voksen. Hun er voksen. Jeg synes bare, det er meget. 18 år ældre. Det er mig og sådan en ekstra voksen. Synes jeg er meget, altså. Jeg er ikke bitter, okay? Jeg er ikke bitter. Jeg håber, de lever lykkeligt til hans dages ende. Jeg synes bare... føles så meget, altså. Nu fortæller jeg lige, hvad der skete, ikke? Og normalt så bruger jeg ikke folks rigtige navn i mit show. Men jeg er nødt til, fordi jeg har to ekskærester, der på papiret minder lidt om hinanden, så jeg er nødt til at fortælle jer, at hun ikke hedder Nina. Har ikke nogen joke på det. Jeg er bare nødt til at fortælle jer, at hun hedder ikke Nina, end jeg fortæller om nu. Så det, der skete, var mig og hende, der ikke hedder Nina. Vi gik fra hinanden. Og det er ikke sådan en trick, hvor så hedder hun rent faktisk Nina. Det er hende, der ikke hedder Nina. Okay, det er vigtigt. Og ikke Nina, hun havde flere forskellige jobs. Et af de jobs, hun havde, det var, at hun passede børn. Hun passede børn for en familie, en mand og en kone, to børn. Og så skete der det, efter vi var gået fra hinanden, at hun blev kæreste med den fyr, hvis børn hun passede. Og det, der er irriterende ved den historie, det er, at det plejede at være sådan, når jeg fortalte den til folk, at jeg fik lidt medlidenhed. Og på det seneste er der sket det, at alle folk sidder og tænker, var det bubber? Jeg kan ikke understå det her nok, okay? Det var ikke fucking bubber! Det var ikke bubber, okay? Men jeg kan heller ikke understrege det her nok. Jeg vil fucking ønske, det var bubber. Det vil jeg virkelig. Det vil jeg, fordi hvis der er en mand, jeg ikke føler mig seksuelt troet af, så er det ham i badekarret. Det er det virkelig. Men nu vil jeg ved emnet. Hele den her bubber-situation, ikke? Det var virkelig en følelsesmæssig rutsjebanetur for mig. Fordi første gang, jeg så overskriften, bubber gør barnepigen gravid, min første tanke var oprigtigt, what? Bliver bubber stadig passet? Det var så uskyldige bubber bare i mit dumme hoved, ikke også? Så sker der det, jeg tænker mig om lidt ekstra, ikke? Så finder jeg ud af, nå, okay, ja, det er hans børns barnepige, ikke? Og så blev man farvet. Det gjorde vi nok alle sammen. Kæft, hvor blev man farvet, ikke? Og sådan, fy for helvede, bubber, dit klamme svin, altså. Jamen, det er så dumt. Hele ideen med en barnepige, det er jo, at du ikke selv skal passe dine børn. Det er jo klart, så skal du ikke lave et barn med barnepigen. Hvem skal så passe det barn? Det skal en ny barnepige. Skal du også bolle hende, så får du et nyt barn? Det er skruet uden anden. Altså, det er åndssvagt. Men det blev dummere af, så læste jeg artiklen om bubber, og så fandt jeg ud af, det var ikke engang hans børns barnepige. Fordi hans børn er voksne. Det var bare en dame, som engang var barnepige for hans børn. Og der har det sådan lidt, så skulle du få alting til at lyde ulækkert. Nå, men hvis du må sige, hvad folk engang var. Ja, hun har engang været barnepige. Hun har også engang været et barn. Men du kan lige så godt lave overskriften, bubber, boller, barn. Det er lige så rigtigt. Det viser jo bare, at man skal sætte sig ind i tingene, ikke? Fordi på 2 minutter, der gik jeg op rigtig fra at tænke, bubber, han bliver passet, til at tænke, fy for helvede, bubber, dit klamme svin, hvordan kan du bolle med barnepigen? Til der, hvor jeg er nu, hvor jeg tænker, fy for satan, din perverse barnepige, hvordan kan du tænde på bubber? Det sådan en ting om mit show, det er, at der er kun et tidspunkt i showet, hvor jeg sådan rigtig lyver. Og det var lige før, da jeg sagde, at jeg troede, bubber, han var uskyldig. Det troede jeg slet ikke. Det troede jeg ikke, og det er lidt svært at snakke om det her. Jeg vidste godt, at bubber, han var sådan lidt ulækker. Det vidste jeg, fordi at jeg har arbejdet i tv-branchen i mange år, og hver gang jeg startede på et nyt tv-program, så er der en eller anden person på tv-programmet, en runner, kameramand, en lydmand, en eller anden person, har fortalt mig en ny, klam historie om bubber. Det har været sådan en kæmpe branchehemmelighed. Vi er super mange, der har vidst, at bubber var ulækker rigtig, rigtig længe, altså. Det har vi. Hives dengang, hvor MeToo-bevægelsen startede. Det er det der hashtag bredt sig på Twitter, ikke? Der var rigtig mange fyre, der var pisse dumme at høre på. Der var rigtig mange fyre, der bare var sådan lidt, hvad sker der? Må man nu ikke længere bare smække sin sekretær i røven med pikken? Jeg troede, det var onsdag. Hvad er problemet?
Men I skal vide, at der var fandme også rigtig mange fyre ligesom mig, der bare sad helt stille derhjemme og bare var sådan lidt, ja, ja, ja. Nu får de endelig ramt på buber. Yes. Men så ved jeg ikke, om I kan huske, hvad der skete. Fordi inden vi nåede at udpege nogle af de klamme mennesker, inden vi nåede til buber, så skete der det, at Peter Aalbæk, ham filmproducenten, han bare stillede sig frem i alle nyhederne, bare var sådan lidt, det er mig, der ulækker! Hvad er problemet? Det var som om, han sprang ind og tog kuglen for buber. Ved I, hvad jeg mener? Og var sådan, så mens han bare lå og blødt rødvin og lortefilm ude på fortorvet, fik buber bare lov til at snige sig væk med stiv pik og viking, Jensen. Ulækkert. Men det var ikke buber. Det var ikke buber. Nu siger jeg, hvad hans rigtige navn er. Og det gør jeg af den simple grund, at hans rigtige navn er Tarzan. Det er super irriterende, fordi det lyder som noget, jeg har fundet på. Jeg sværger, det er fucking rigtigt. Kongen af fucking junglen kom swoopende ind for at sjæle min dame. Er det ikke vildt? Og jeg har ikke noget imod det. Jeg er vildt glad for, han hedder det, fordi det tog mig fra at være trist til at synes, det hele var ret fjollet. Men jeg elsker, at nogen hedder Tarzan. Det betyder, at der på et tidspunkt er et præst, der har vendt sig mod et forældrepar og været sådan lidt, ej seriøst, hvad skal barnet hedde? Det der lige der, ikke? Og jeg ved ikke så meget om Tarzan. Jeg ved en ting om ham. Jeg ved, at han er politibetjent. Og det irriterer mig lidt. Det irriterer mig, fordi at jeg har gennem tiden røget en smule cannabis. Det har jeg. Og jeg har også prøvet at få en bøde for besiddelse af cannabis. Og når man har det, så kan man godt have det sådan lidt fuck the police. Kan man godt? Og det viser sig, at min ekskæreste havde det på samme måde. Bare bogstaveligt simpelthen. Hun fangede the police! Og jeg tror, det, der irriterer mig mest ved det, det er, at hun kunne få fat på en politibetjent. Fordi, har I nogensinde prøvet at få fat på en politibetjent? Det er fucking umuligt i Danmark. Det kan ikke... Det er umuligt. Jeg er ikke engang sikker på, at politibetjenten findes. Altså, det er... De er så svære at få fat på. At finde en politibetjent, det er ligesom at finde en indhjørning, der rider på en indhjørning. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg har 3 gange i mit liv prøvet at få fat på en politibetjent. Første gang, det er nogle år siden. 1. januar. Jeg kan huske det, fordi jeg ringer til alarmcentralen, og jeg fortæller alarmcentralen, at der står en ung fyr nede på gaden og skyder nytårsraketter efter mennesker. Han holder dem bare i hånden og affyrer dem fra sin arm, som var en Harry Potter fra ghettoen. Ikke også bare... Mænd, kvinder og børn, sigter han efter. Jeg ringer til alarmcentralen og forklarer dem det, og så siger de, ja, vi kan ikke rigtig gøre noget, fordi teknisk set, så må du affyre fyrværkeri helt frem til 2. januar. Jamen, god fest så. Ha' det sjovt. Anden gang, jeg prøver at få fat på en politibetjent, der ringer jeg til alarmcentralen kl. 2 om natten, og jeg fortæller dem, at der står en mand og banker på min underbos dør og råber, jeg slår dig ihjel, kælling. Jeg ringer til alarmcentralen, forklarer dem det, og jeg får at vide, ja, vi har lidt travlt, så du må gå ned og bede ham om at dæmpe sig. Fordi er der noget værre, end når ens underbo bliver myrdet sådan lidt højlydt? Ej, der bliver man sådan lidt forholdsnagt. Det er da ikke skru ned! Kraftedme, mand. Morder, ikke? De har ingen manerer. Det har jeg altid sagt. 3. gang, jeg prøver at få fat på en politibetjent, der ringer jeg til min lokale politistation for at fortælle dem, at der har været indbrud i min lejlighed. Og jeg spørger, hey, gider I ikke lige komme ud og undersøge det? Og det gider de ikke, fordi politiet i Danmark, de har så travlt, at de har været nødt til at lave en regel om, at de efterforsker ikke forbrydelser, hvor der er blevet stjålet for under 50.000. Det vil sige, at hvis nogen brød ind i min lejlighed og stjal alt, hvad jeg ejede, så vil jeg være nødt til at lyve over for politiet og fortælle dem, at de stjal alt, hvad jeg ejede, plus en check på 48.000. Så I kan nok forstå, at jeg har længe haft det sådan lidt, hvem skal man knippe for at få fat på en politibetjent? Og nu ved jeg det, han hedder Tarzan, simpelthen. Jeg ved godt, hvorfor betjenten har travlt. Der er mange ting, de har travlt med. Der er bandekrig. Ja. Hvem holder I med? Okay, det gider jeg ikke ud med. Det kan jeg godt forstå.
Jeg boede sådan rimelig meget midt i den her bandekrig på et tidspunkt. Jeg boede en del år på Nørrebro, og jeg kunne rigtig godt lide at bo på Nørrebro. Det eneste, jeg ikke brød mig om ved at bo der, det var, hvor tit jeg var nødt til at overbevise min familie fra landet om, at jeg ikke blev myrdet. Det var en ret stor ting, fordi der er mange mennesker, der har sådan en fordom om, at Nørrebro, det er bare sådan et sted, hvor lige så snart du cykler over Dronning Louises Bro, så bliver du bare dolket midt på broen, ikke? Så min mormor var rædselslagen, der jeg boede der. Hun var bare sådan et, ej for helvede Morten, du må ikke bo på Nørrebro. På Nørrebro, der plukker folk jo hinanden. Og det irriterede mig, når hun sagde det, fordi hun bor midt ude i ingenting. Så jeg var nødt til at forklare hende og ligesom sige, ja ja mormor, men det gør folk også på Falster. Det gør de. Forskellen er bare, når der er nogen, der bliver skudt i København, så er der vidner. Men det giver lige det sidste, altså. Og jeg vil gerne understrege, jeg forstår godt den her frygt. Jeg kan forstå, at man kan være bange for Nørrebro. Hvis man aldrig har været der, hvis man kun kender Nørrebro for BT og Ekstra Bladet, så må man også bare tænke, at det er det farligste sted i galaksen, ikke også? Man må bare tænke, den hedder Syrien, Mordor, Nørrebro, ikke også? Jeg forstår det godt. Jeg havde det på samme måde, da jeg selv skulle flytte derud, fordi jeg var ret ung og sådan naiv. Jeg kendte ikke så meget til området. Jeg var seriøst bange, fordi jeg havde hørt, at banderne rekrutterede unge mænd på gaden. Ja. Jeg gik op rigtigt og bekymrede mig om, åh nej Morten, hvad gør du, hvis banderne prøver at rekruttere dig? Jeg ved ikke, om jeg havde forestillet mig, at det ligesom facer på strøget. Men jeg kan huske, at jeg oprigtigt havde aftalt med mig selv, at hvis Loyal to Familia henvendte sig til mig, så ville jeg gøre, ligesom jeg gør med Red Barnet og sige, det er sødt, I spørger, men jeg er faktisk allerede medlem. Godt at møde en anden thug from the streets! Jeg blev aldrig rekrutteret. Kan I forestille jer det? Det viser sig, at den her krop, den er ikke bygget til bandekriminalitet, simpelthen. Jeg tror, hvis jeg var medlem af en bande, jeg ville kun blive brugt til at opbevare stoffer i røven. Det er det eneste. Jeg ville ikke skulle skyde nogen, jeg ville ikke skulle sælge noget. Jeg ville bare være en stor menneskeformet coke dispenser. De var bare stående over hjørnet. Til sådan at skyde coke ud ved festen i lejligheder. De havde ikke brug for mig, simpelthen. Og det viser sig bare, at ens fordomme, de stemmer jo sjældent overens med virkeligheden, altså. Jeg er rigtig træt af at høre på de der mennesker, der bare sådan et, men jeg kunne bare aldrig bo på Nørrebro, fordi man har lyst til at ryste i dem og sige, bare rolig, det har du slet ikke råd til. Hold kæft, hvor det dyrt. Det er så dyrt, det er også derfor, man ikke kan tage politikere seriøst, når de kalder Nørrebro for en krigszone, ikke? Man er bare sådan et, ja, ja, ja. Alle de der krigszone, hvor du betaler 12.000 om måneden for at bo på mellemste hylde i et køleskab, det kender vi alle sammen, ikke? De har det samme problem i Syrien. Den primære ting, du opdager ved bandekrigen, det er, at det er mest noget, du hører om. Altså, du hører om det i nyhederne, ligesom alle andre. Og det er jeg træt af. Jeg er træt af at høre på de der bandenavne. Fordi det er sådan nogle cool navne, de har givet sig selv for at lyde seje. De hedder sådan noget Loyal to Familia og Black Army. Og der, hvor jeg boede, var der nogen, der hed Husumgruppen. Fedt navn. Øvrigt. Godt lavet. Og jeg har det sådan et, det burde vi ikke kalde dem. Vi burde ikke lade dem beholde deres eget seje nickname. Jeg synes, nyhederne burde give dem nye navne. Bare kom ud og sige, fra nu af hedder de Loyal to Camilla. Og Fag Army og Fie Laursen. Det er de tre navne, vi kører med. For nylig stod Rasmus Paludan ude for mit vindue. Jørgen, han stod ude for mit vindue og råbte muslimerne ud af Nørrebro. Og det, der er underligt ved det, er, at jeg bor på Frederiksberg. Men han har gået forkert. Er det ikke et meget godt tegn på en eller anden måde? At han ikke engang kan kende forskel længere? Jeg har det sådan med Rasmus Paludan, ikke? Når man tænker over det, det uhyggelige ved Rasmus Paludan, det er jo ikke, at han er syg i hovedet. Det uhyggelige er, at han engang var normal. Har I tænkt over, hvor skræmmende det er? Han har været en ret normal fyr. Han har bestået en juraeksamen. Det er vildt svært. Han har været medlem af Radikale Venstre. Det er forholdsvis normalt. Og så en eller anden dag, jeg ved ikke, om jeg læste det, men han var udsat for et færdselsuheld. Og så faldt han og slog hovedet. Og så næste morgen vågnede han bare og var sådan lidt, tid til at smøre koranen ind i kernemælk. Er det ikke nøjeren? Det betyder, det kunne ske for os alle sammen, mand. Er det ikke uhyggeligt? Det ligger jeg søvnløs over. Og jeg tror, det er måske det gode ved Rasmus Paludan. Det er, han er måske den mand,
der får danskerne til at køre med cykelhjelm. Peng, motherfucker. Cash money. Pandemic køkken. Gavekort til Illum. Helt tanket rejsekort. Kæmpe børneopsparing. Mønter i min sofa, yeah. Du skal være en ægte gangster, ikke? Så er det vigtigt, at man har styr på sine penge. Man skal have styr på sine penge. Man skal være en hustler. Man skal kunne snyde systemet, ikke også? Og jeg ved ikke, hvor god jeg er til det. Jeg tror, det øjeblik i mit liv, hvor jeg føler mig mest gangster, det er, når jeg lader være med at tjekke min e-boks. Ja, badass. I know. Det vil jeg. Grunden til, at jeg ikke tjekker den, det er ikke engang, fordi jeg er for sej. Det er bare, fordi hver gang jeg tjekker den, jeg forstår alligevel ikke, hvad der står i den. Den er altid skrevet på sådan noget underligt, officielt sprog. Altså, det føles som sådan en blanding af Uruk-hai og Bakken Snavvend. Jeg ved ikke, hvad fuck det er. Det er altid sådan noget, i henhold til andelsboligforeningens aftale om AM-bidrag, fradrag, paragraf 1200 milliarder. Og man er sådan lidt, stop. Hvad betyder henhold? Jeg forstår ikke det der pengesprog, der hele tiden bliver brugt, altså. Den anden dag fik jeg en mail fra Skat, der var så kompliceret, at jeg besluttede mig for at klage til Skat over, at jeg ikke forstod deres mail. Ja, et lille tip, det behøver I ikke gøre, simpelthen. Det viser sig, at det kan ikke betale sig. Du kan ikke klage til Skat, fordi uanset hvor sur du er, når du sætter dig ned og skriver din sure, sure klagemail til Skat, du er stadigvæk nødt til at starte din mail med at skrive, hej Skat. Ja, pis os, så lige meget. Og det der irriterende ved, at jeg er så dårlig til sådan noget, ikke? Det er, at jeg burde være god til det. Fordi jeg er stand-up-komiker. Jeg er selvstændig. Det vil sige, jeg ejer firmaet Morten Wichmann. Og jeg kan fortælle jer, at det kører ikke vildt godt for firmaet. Morten Wichmann. Det er et lorte firma. Altså, chefen er en idiot. Revisoren er talblind, og rengøringsassistenten skal ærligt talt også snart i gang. Men jeg forstår ikke engang det der system. Jeg er ikke engang helt sikker på, hvad e-boks er. Er det... Det er bare en mail, er det ikke det? Er det... Hvorfor sidder hele Bremen og kigger på mig, som om det er et retorisk spørgsmål? Er det en mail? Ja, okay. Nyt spørgsmål. Får I også nogle gange en mail? Om at der er en mail i jeres e-boks? Gør I også? Er der noget mere forvirrende fucking tidspunkt at være i live på? Man er sådan lidt bitch, hvis du har min mail. Så mail den mail over til min mail, altså. Men det er så forvirrende. Den anden dag fik jeg sms'en om mailen og mailen. Det har taget overhånd, det der. Jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg ikke kan bruge min normale mail. Det er noget med sikkerhed, er det ikke det? Jo, det er fordi, hvis jeg brugte min normale mail, så ville der alle mulige hacker, der bare kunne hacke sig ind og læse alle mine regnskaber. Jeg er sådan, prøv at det gider jeg ikke engang selv gøre. Hvorfor fuck skulle en eller anden hacker have lyst? Altså, jeg har engang gået 3 år uden at tjekke min e-boks. Ja. Ved I, hvad der så skete? Ikke noget. Der skete ikke noget, fordi det er ligegyldigt, mand. Jeg behandler min e-boks ligesom det der gamle glas send-up, man har stået inde bag os i køleskabet. I ved ikke, hvad jeg mener. Det der olde gamle glas send-up. Du kan ikke engang huske, du har købt det. Altså, måske stod der, da du flyttede ind. Du er ikke helt sikker. Men det er ligegyldigt. Det kan jo sagtens blive stående, fordi det lugter kun, hvis du er dum nok til at gå hen og åbne det. Altså... Og når man åbner sin e-boks og bliver informeret om sit skatteregnskab, så er der kø på Skats hjemmeside. Det provokerer mig så meget. Hvert år er Skat
overrasket over, at danskerne gerne vil vide, hvor mange penge de har. Altså, jeg er med på, vi er 4 millioner, der skal tjekke vores skatteregnskab den samme dag. Men altså, 4 millioner, det er jo ikke engang flere, end der er brugere på Pornhub. Og der står jeg aldrig i kø nogensinde. Det ved jeg ikke mere. Jeg var aldrig logget på Pornhub og fået en eller anden besked om, ah, du er lige nødt til at vente 20 minutter. Det er fordi, Torben er også i gang med at wanke. Der er run på i øjeblikket. Jeg er så dum med penge. Det er frygteligt, mand. Jeg bruger penge på dumt lort hele tiden. Så den anden dag, der ville jeg skifte internetudbyder, fordi jeg havde UC. Og hvis der er nogen herinde, der har UC, så ved I, at UC er bygget af djævlepik. Det er redsomt foretagende. Det er det virkelig. Så havde jeg hørt, at det er der nye hyper-internet. Det skulle være ret godt. Så jeg fandt sådan et telefonnummer, man kunne ringe til, hvis man var interesseret i at få hyper-internet. Så jeg ringer til hyper-nummeret og siger, hey, jeg er træt af min internetudbyder. Og så har manden i telefonen, han er sådan lidt, okay, hvem har du? Og jeg siger, jeg har UC, mand. Fuck you, see. Og så har manden i telefonen, det er som om han bare forstår mig. Han er bare sådan lidt, yeah, fuck you, see. Du skal have noget hyper. Og jeg er sådan lidt, jeg skal have noget hyper. Jeg er meget nemmere at sælge ting til, ikke også? Så vi aftaler, at 3 dage senere skal der komme sådan en tekniker ud i min lejlighed og installere sådan en stik i min væg, så jeg kan få det der dope nye hyperinternet, han går og snakker om. Jeg går og venter derhjemme, helt op at køre, og så åbner jeg døren for ham, teknikeren. Og så kan jeg se lige her på en skjorte, der er et logo, hvor der står UC. Så spørger jeg, hvorfor kommer du fra UC? Det er UC, jeg ikke gider have længere. Og så siger han, ja, men der skete det her 1. januar, at hyper er blevet opkøbt af UC. Åh, oh, vi er meget trætte, altså. Ved I, hvem der ikke har fortalt mig det? Ham pikhovedet i telefonen. Der var sådan, fuck you, see? Jeg har betalt 600 kroner for at skifte til noget lort internet til mad i forvejen. Jeg er da træt af. Og vær så dum. Det er først, når jeg står nu, det går op for mig. Jeg har ikke engang afmeldt mit UC. Jeg har det bare 2 gange nu. Og det værste er, at jeg bor i en klam lejlighed i et rigt område. Det vil jeg tage. Alle rundt om mig føles som om, de er super rige. Jeg bor seriøst 50 meter fra en hundespa. Det er rigtigt. Det står der på skiltet, og det kan godt være, det er bare sådan et sted, hvor folk tager deres hund hen, og så får den vasket noget pels og klippet nogle negle. Men hver gang jeg cykler forbi, jeg forestiller mig altid 4 collier, der sidder i et boblebad med gurkeskiver på øjnene. Snakker om, hvordan deres cheferhund derhjemme ikke kan tilfredsstille dem længere, altså. Jeg bor op og ned af Michelin-restauranter, og det er så snobbet mit område er. Det er frygteligt, mand. De der Michelin-restauranter, de er helt op at køre på sig selv. Fordi de tror, at de laver det bedste mad i verden. Og det vil jeg bare gerne sige, det gør de ikke. De laver det fineste mad i verden. Og det er noget andet. Det er det. Hvis Michelin-guiden var en guide over de bedste madoplevelser, så ville det hvert år bare være en lille post-it, hvor der stod, prøv at drikke dig fuld i snaps og gå ind til en pølsevogn. Se, hvad der sker. Fordi det er jo det fucking bedste. Det ved vi altså godt. Men det er jo ikke nok for de der restauranter, så det skal være eksperimenterende mad. Det er åbenbart fint. Og det vil jeg bare gerne sige, at Jensens Bøfhus er også eksperimenterende. Det er det. Eksperimentet er, hey, kan du tygge den her bøf? Men det er jo ikke nok for de der fine steder, ikke? Så det bliver sådan noget syret lort, sådan noget. På Noma, der er vi de eneste, der serverer myrer. Og man tænker, ja, men ligner jeg Baloo? Hvad er det for noget lort, det der? Plus, I er ikke de eneste, der serverer myrer. Jeg kender et kebabsted, der også gør det. De er bare ikke selv klar over det. Jeg var inde på en restaurant i mit område, ikke? Jeg troede, det var en normal burgervare. Jeg går op til disken, bestiller burger og pomfritter, og så hende dame bag ved disken, hun spørger mig helt seriøst, kunne du tænke dig for 50 kroner ekstra at få guld på dine pomfritter? Jeg sværger det rigtigt. Du kan betale 60 kroner for at få drysset bittesmå stykker bladguld ud over dine fucking pomfritter. Og hun spørger, om jeg vil have det. Og jeg hører mig selv sige en sætning, som jeg aldrig troede, jeg skulle sige i mit voksne liv, som er, nej tak, ikke noget guld, bare ketchup. Og en rigtig sætning.
der fløj ud af min voksne mund til en voksen dames ører, der var sådan lidt, det er en sætning, og så gik hun i gang med at lave min mad. Så det værste, der sker, det er, min mad er forsinket. Jeg sidder super længe og venter på det der mad, ikke? Jeg sidder bare og venter en time på noget, der slet ikke er fast food, på nogen måde. Hende dame, hun kommer ned med min mad, endelig. Og så fordi hun godt ved, at jeg har ventet længe, så har hun dårlig samvittighed. Så hun kommer ned, og hun er sådan lidt, ej for helvede, det er vi ked af. Ej nej, du har ventet så længe. Undskyld, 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 undskyld. For at gøre skaden god igen, så har vi drysset lidt guld ud over dine pomfritter. Og så sidder jeg i en super underlig situation, fordi jeg tror, at vi alle sammen herinde kan blive enige om, at hvis du spiser pomfritter med guld på, så er du privilegeret og forkælet røvhul. Det er du, men du er et endnu større forkælet røvhul, hvis du er ham fyren, der sidder på en restaurant og nægter at spise dine pomfritter, fordi tjeneren har puttet guld på dem. Nej, ham gider ikke være her, så jeg var nødt til at spise det. Jeg spiste mig mæt i guld, det er det vildeste, jeg nogensinde har gjort. Jeg var sådan helt, puha Morten, du skal da ikke have guld lige i forløbet. Det var da rigelig guld, altså. Og det vil jeg, det smager ikke af noget. Sådan, hvis jeg skulle sige, hvad det smager af, det smager af hvidt privilegie og døde minearbejdere. Det er basically det. Sådan, det har ingen effekt at spise guld. Det eneste, jeg fandt ud af, det er, at guld viser det sig. Det er åbenbart lidt ligesom majs. Hvor... at det bliver ikke sådan... det bliver ikke sådan 100% fordøjet ned i dit tarmsystem. Så næste morgen lagde jeg den mest bøssede lort, jeg nogensinde har set. Frygteligt. Vi lærer hinanden lidt for godt lige nu at kende Bremen Teater, men det lignede, at min tarm havde været til Melodi Grand Prix, okay? Og hvad der endnu værre er, når jeg er færdig med at lægge den, så står jeg og kigger ned i kummen på den her goldfinger, jeg har lagt. Og så kan jeg mærke, lige der, der er den lille smule jyske familie, jeg har, den dukker sgu op i mig, fordi jeg tager mig selv i at tænke sætningen, det er sgu også en skam at skylde den ud. Så nu bor jeg rigtig klam, så det er derfor, at jeg skulle have noget blink til lejligheden, ikke også? Ny guldkæde, motherfucker! Føles det ikke, som om der er nogen, der har nok penge nu? Der er nogen, der har nok. Når vi begynder at putte guld på vores mad, det synes jeg er et tegn på, der er nogen, der har nok. Ikke nogen af jer, bare roligt, men der er nogen... der er nogen, der har nok, altså. Jeg læste, at der er 60 mennesker på vores planet, der ejer lige så meget som den fattigste halvdel af vores planet. Og samtidig så folk sådan lidt, hvordan får vi nogensinde råd til at gøre noget ved klimaforandringerne? Og man kan ikke lade være med at tænke, det er nemt nok, vi skal bare tæve 60 mennesker. Og tage deres penge. Jeg kan ikke forstå, at vi ikke har gjort det her noget før, altså. Jeg kan godt mærke, at alle trækker sig lidt tilbage lige nu, fordi vi jo alle sammen lærer, vold er forkert. Og det er det også. Vold er jo forkert. Selvfølgelig er det forkert. Men er det mere forkert, end at eje halvdelen af verden? Jeg mener bare, gennem tiden, vi har tævet folk meget mere og for meget mindre, altså. Vi invaderede hele Irak, fordi de har været træls gennem en længere periode. Du skal da ikke fortælle mig, at vi ikke kan tæve 60 mennesker, mand. Det er sådan nogle Facebook-ejere og Amazon og sådan noget. Det er 60 nørder. Det er dem, der er nemmest at fucking tæve, altså. Vi skal da ikke gå i krig med noget land. Vi skal gå i krig med Mark Zuckerberg, altså. Det vil kræve 2 soldater. En til Hollands arm, en til at kille ham, en til hver hans pindkode. Bum, så er planeten reddet. Det synes jeg bare. Fordi det virker bare som om, at der er nogle folk, der aldrig kan få nok penge. Der er nogle folk, der bare bliver mere og mere grådige, altså. Jeg læste af firmaet Nestlé, dem der, vi kender dem fra vores morgenmadsprodukter mest, men de laver en kæmpe procentdel af alt det mad, vi putter i munden. Det firma, de er ved at opkøbe jordens vandreserver, fordi de har en officiel forretningsplan, som er, at de vil eje alt vandet. Ja. Det er det mest gangster shit, jeg nogensinde har hørt. De vil eje alt vandet. Jeg blev så bange, da jeg læste det, fordi det mindede mig om et eller andet. Jeg kan ikke huske hvad. Og så gik det op for mig. Det minder mig om ham skurken fra filmen Mad Max Fury Road. Ja, det er ikke alle, der har set den, hvis I ikke har set den film. Jeg kan lige fortælle. Mad Max Fury Road. Der er en stor skurk. Han er sådan 2 meter høj mutant. Han er helt bleg. Han har store gevækster på hele kroppen. Han har en glaskuppel hen over hovedet og en slange i halsen. Og han bor inde i et bjerg fyldt med gravide kvinder, som man sutter mælk fra patterne af for at overleve.
den dude findes i virkeligheden, og han har fundet på Coco Pops. Er det ikke det vildeste? Skal jeg ikke fortælle mig, at verden ikke er bims, altså? Jeg er nødt til at få styr på mine penge. Jeg er nødt til at få styr på mine penge, fordi der er mange ting, jeg gerne vil. Sådan, for eksempel, mange af mine venner, de begynder at få børn. Og jeg er ikke så tæt på at få børn, men jeg begynder at lege med tanken om, når jeg får børn en dag, hvad kunne jeg helst tænke mig? Og jeg tror, hvis jeg selv kunne vælge, så ville jeg gerne have en lille pige. Fordi jeg synes, de virker sødere. Jeg synes, de virker sødere og nemmere og rare. Og når min datter hun bliver 13, så vil jeg gerne bytte hende til en dreng, hvis jeg kan det. Men det vil jeg gøre. Og jeg ved godt, man må ikke bytte sine børn, okay? Det er bare en joke, det her. Hvis jeg havde en rigtig datter, så ville jeg ikke bytte hende. Det ville være fucked up, okay? Det er bare en joke. Det jeg vil gøre, det er, jeg vil få en af de der børn, der er født i den forkerte krop. Jeg kan ikke forstå, hvorfor den joke er lidt hård. De skal også have forældre, og det kunne lige så godt være mig, altså. Jeg ville elske at have sådan en lille datter, der hedder Denise, der bare vokser op og sådan en. Jeg er en pige. Selvfølgelig er jeg en pige. Så bliver en teenager og siger, jeg tror en dreng. Så siger det tror jeg kraftedeme også, Dennis. Og så high-fiver vi. Jeg ved godt, den joke er lidt forkert, okay? Jeg ved det godt. Fordi i virkeligheden, så er der jo ikke kun to køn at vælge imellem. Nej. Jeg ved ikke, om I er fuld med. Nej, der er 82. Ja, der er 82 køn nu. Og jeg vil gerne starte med at undskylde, hvis der sidder nogle hardcore feminister herinde. Jeg vil gerne undskylde, hvis det tal det er forkert, okay? Men det er et gammelt tal. Det er helt tilbage fra inden jeg cyklede hjemmefra. Og jeg har det sådan. Jeg har det sådan med alle de nye køn. Jeg vil rigtig gerne mene det rigtige, men jeg kommer fandme også tit til at tænke det forkerte. Det gør jeg virkelig. Den anden dag så jeg Godmorgen Danmark, og der var en person med, som var vildt interessant, fordi den her person havde ikke noget køn. Vedkommende identificerede sig ikke som nogen af kønnene. Og personen sidder og snakker om, hvor svært det er ikke at have et køn. Og på et tidspunkt siger personen, hver gang jeg skal vælge imellem herre- og dametoilettet, så er det en stor eksistentiel krise. Og jeg kan huske, jeg tog mig selv i at tænke, jeg tror, du er en kvinde, fordi du gør et kæmpe nummer ud af det der. Det er jo ikke det rigtige at tænke. Fløj bare ind i hovedet, ikke? Når jeg laver den joke, jeg vil gerne understrege. Det er ikke, fordi jeg har noget imod kvinder eller unge piger eller sådan noget, når jeg siger, jeg ikke vil have en teenage datter. Det er slet ikke noget med det. Jeg tror bare, det er svært at være far til en, altså. Det tror jeg. Jeg ved ikke nok om kvinder til at lave min egen. Det er da et sindssygt projekt, når man tænker over det, altså. Jeg kunne lige så godt begynde at lave risotto ude fra min ukommelse. Hvad fuck er planen? Det bliver noget lort, det kan jeg da ikke finde ud af. Jeg tror også, det må være svært at være far eller mor til en datter, fordi jeg synes, vi lever i sådan et samfund, hvor der er alt for meget fokus på kvinders udseende. Hele tiden, ikke? Det er som om alle reklamerne er sådan noget, at du skal købe den her, hvis du gerne vil være lækker, ikke? Alle film, alle tv-serier skal der være lækre damer med i, og det må være hårdt som ung kvinde. Bare hele tiden at få mast ind i hovedet det der med, at du er ikke lækker nok. Og jeg ved godt, at sådan er det teknisk set også at være en ung fyr. Men unge fyre, de er heldigvis sygt dårlige til at høre efter. Så jeg tror ikke, det påvirker dem. Lige så meget, altså. Om den der konstante fokus på kvinders udseende, den starter for tidligt, altså. Min kusine på 15 ønskede sig en tandafblejningsmaskine i julegave. Ja. Er det ikke trist? Man er bare sådan lidt, bitch, du har lige fået de tænder. Hvad snakker du om? Pas på dem, altså. Og ikke nok med, at det starter for tidligt, det slutter for sent, altså. Min mormor på 84 bruger anti-aging-creme. Man har lyst til at ryste hende og sige, det er for sent, mormor. Og alt den der fokus på kvinders udseende, det er bare mennesker, der prøver at trække penge ud af kvinder ved at fodre deres usikkerhed, altså. Jeg har en veninde, der arbejder i Matas. Hun fortæller mig nogle gange de der skønhedsprodukter, man har prøvet at sælge til kvinder gennem tiden. Det er frygteligt at høre om. Og der er ikke nogen smooth måde at fortælle jer om det her på. Så nu siger jeg bare, hvad det her produkt det hedder, okay? Vaginal deodorant. Ja. Og jeg ved ikke, om min ekskæreste bruger det, hvis hun gør, skulle hun have penge tilbage. Men er det ikke det mest fuck up shit, I nogensinde har hørt, mand? Jeg blev oprigtigt trist, da jeg hørte om det, fordi det må betyde, at der må være nogen, der tænkte, der var et marked for det, ikke? Der må være nogen kvinder, der er gået bekymret rundt og bare var sådan lidt, åh nej, hvad hvis min tiskone, den lugter?
Og der vil jeg bare gerne lige hjælpe alle damer med at sige, bare rolig, det gør den. Det gør den, fordi at der kommer jo tis ud af den jo. Altså, det er helt naturligt. Prøv at høre, alle kønsdele lugter lidt. Den gider ikke stå alene med, den her. Alle kønsdele. Og 2 sekunder der, hvor det var rigtig spændende at være mig, det skal I bare vide. Den måde, jeg alle sammen lige lå mig hænge med den information, ikke? Og jeg var sådan lidt, nej, nej, Morten, det kender vi ikke noget til, det der. Det er kun dig, der ved, hvad du snakker om lige nu, Morten Lugtepæk. Fucking løgner alle sammen, mand. Alle kønsdele lugter lidt. Og i øvrigt, det er problem for dig ikke løs ved at sprøjte parfume på det som en psykopat, altså. Det er som at tænde et duftlys i en affaldsskakt og tænke, den er nok fin nu. Men jeg har så mange spørgsmål til det produkt. Hvordan virker det? Altså, er det sådan en roll-on deo? Som du bare jammer op i en tredje armhul og håber på det bedste? Eller endnu værre, er det sådan en parfumespray, du skal sprøjte ud i luften og så bare løbe ind i den med tidskålen? Det er fucked up. Jeg vil vide, hvem der har fundet på det der lort. Det vil jeg virkelig. Fordi det er en eller anden psykopat, vi skal holde øje med. Sådan har jeg det virkelig. Det er det. Og nu siger jeg noget. Jeg tror ikke, det er en mand. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er mænd, der har fundet på de fleste sindssyge ting i verden. Det tror jeg, der fører vi stort. Men jeg tror ikke, det er en mand, der har fundet på vaginal deodorant. Fordi, ærligt talt, mænd, vi er ret ligeglade med sådan noget der. Altså, det er vi. Det er vi. Der er aldrig nogensinde en fyr, der skulle lige til at slikke tiskoen på en eller anden dame. Og så han bare trukket trussen til siden og været sådan lidt. Puha. Nej, Jonna! Der er satan nede med nogen, der har fået spars i går, du. Ikke det, nej. Og min fine, velduftende penis i den grotte af klammerjunger. Det kommer der ikke til at ske. Prøv at høre her. Men vi er pisselig glade, okay? Det er rigtig mange fyr, eller hans vil, det er at bolle jer et andet hul, der lugter endnu mere. Så slap nu af. Man kan ikke forstå, at jeg er blevet single, vel? Hvad fuck? Sådan en Don Johan, altså. Der er et vanvittigt fokus på kvinders udseende hele tiden, altså. Jeg hørte det vildeste. Vidste I, at der er et europæisk børnemelodi Grand Prix, som Danmark ikke er med i? Fordi at de der børn, der er med i det, tv-kanalerne besluttede, at de gik for udfordrende klædt. Og de dansede for frækt. Ja, og jeg er glad for, at vi ikke er med til sådan noget snavs. Shabba dibba don't, det er min holdning. Ja, det er et ordspil til de få, det ved jeg godt. Der er mange folk, der siger, at man ikke kan lave gode ordspil og Melodi Grand Prix. Jeg siger, det kan lue, det kan løgn. Det kan man sagtens. I hvert fald. Vi er ikke med til det, fordi tv-kanalerne har besluttet, at det var for ulækkert, det der. Og jeg er glad for, at vi ikke er med til det. Men det må have været en vild svær beslutning at skulle tage, ikke? Fordi de har været nødt til at holde et møde inde på tv-stationerne, hvor de har siddet og set det europæiske børnemelodi Grand Prix. Og så er der en eller anden uheldig sjæl, der har været nødt til at sige sætningen. Er det bare mig? Eller er de der børn lidt for sexede, hva? Og de andre har været sådan lidt, det er bare dig, buber. Hvad fuck snakker du om? Weed motherfucker. Sticky Iggy, sweet Maui Waui. Sur som en Dyson. Medlem af Illuminati. Ligner Simon Juni Face. Yep. Det skal handle lidt om stoffer. Og det er jo et svært emne at snakke om. Så derfor har jeg besluttet for, jeg vil starte med den form for narko, som vi alle sammen kan blive enige om. Nemlig bajer. Her. Woo, ikke? Det er det eneste narko, hvor det er i orden. Og bare være sådan et woo. Hvis jeg havde sagt heroin, så er der ikke siddet en nede bagved og bare sådan et
Det er kun bajere, der er så bred og accepteret en ting af vores kultur. Altså, danskere, vi elsker bajere så meget, at vi forstår ikke, at muslimer ikke drikker det. Vi har nærmest ondt af dem, altså. Men helt blege danskere som mig, vi er bare sådan lidt, men drikker du ikke alkohol? Jamen, I ved jo slet ikke, hvor godt jeres kebab, det kan smage. Altså, vi er forvirret jo. Men jeg vil gerne snakke om de andre stoffer, ikke? De er ulovlige af dem, og det er svært, fordi vi har jo alle sammen forskellige forhold til det. Men vi har sikkert alle sammen lært om narko i skolen. Jeg kan huske, da jeg gik i gymnasiet, der lærte vi om narko, og det vi lærte var, hey, du skal ikke tage narko. Godt tip. Det er et godt tip. Det er slet ikke det. Det er bare et dårligt tip, hvis du giver det til en elev, der allerede har taget narko. Så kan jeg fortælle, at man bare sidder og tænker, nå, det var da godt nok endnu et fag, jeg har dumpet. Og jeg har det bare sådan, det kan være det bare mig, men der er nogle folk, der kommer til at tage narko, og dem synes jeg bare godt, vi kunne hjælpe lidt mere, end vi gør i øjeblikket, altså. Det er derfor, jeg har taget nogle tips med. Du skal ikke tage narko, men når du gør det, så hør lige efter, okay? Tre tips. Tip nummer et. Hvis du skal tage narko, så sørg for at tage narko sammen med nogen, der ved, hvad de laver, okay? Jeg kan anbefale Martin Nørgaard eller min ven Kenneth. En af de to, de er gode. Tip nummer to. Hold dig til narko, du forstår. Hvis du skal prøve narko, så hold dig til noget, du forstår. Hvis du ved, hvordan en hashplante virker, og du tør tage chancen med at rulle det sammen til en joint, ryge på den, så synes jeg, du skal have lov til det. Det synes jeg. Men jeg er en lille smule træt af de der idioter, jeg kender fra folkeskolen, hvor man bare kunne huske, at de kunne ikke følge med i biologi i 4. klasse, og nu er de bare lige pludselig vokset op og blevet til biologiprofessorer, der bare kan kigge på en med et straight face og kæmpe pupiller, og bare lade sådan lidt, LSD er faktisk slet ikke skadeligt. Okay, Martin Nørgaard, så må vi tage dine ord for det. Jeg er bare ikke sikker, altså. Jeg tør ikke fuck med noget, jeg ikke forstår. Det er sådan, jeg har det, altså. Bare sådan noget som svampe. Jeg kan ikke engang lide champignon. Tredje tip, okay, det er det vigtigste tip. Det er så vigtigt. Hvis I kun husker én ting fra det her show, så lad det være det her. Det tredje tip. I skal aldrig lave en hashkage, okay? I skal ikke gøre det. Det er en dårlig idé. Fordi der sker det, når du spiser hashkage. Du bliver super skæv, og så bliver du super lækker sulten. Og så kigger du ned og tænker, wow, der er mere kage. Der er nogle folk, vi burde hjælpe mere, altså. Fordi jeg tror, uanset om man synes, cannabis burde være lovligt eller ulovligt, så burde vi kunne blive enige om, at det, vi laver lige nu, det virker ikke. Det virker ikke. Og det baserer jeg på, at jeg følger politiet på Twitter. Det gør jeg flere årsager. For det første, jeg kan godt tænke mig en dag at få fat på dem. For det andet, de er ret grineren. De er ret grineren. I skal følge politiet på Twitter. De er vildt sjove. Den anden dag skrev Københavns Politi, hey, der har været razzia på Christiania. Og det har været en god razzia, fordi vi har faktisk konfiskeret 19 joints. Jeg ved ikke, om I har været på Christiania nogensinde. Men 19 joints, det kan du finde ud i busken. Altså, hvad fuck er det der? Det er jo ikke en razzia. I har bare fundet ud, hvor fanden det spæltetaske. Har I ikke det? Hvad fanden? Og I bare samlet Lucas Graham op og rystet ham. Og prøv at høre. Det er ikke fordi, jeg siger, at cannabis ikke er skadeligt eller ikke er farligt. Det er det. Det er det. Jeg ved, det er det. Fordi at tidligere i showet, da jeg sagde, at jeg rådde en smule cannabis, der løg jeg. Jeg rådde vildt meget. Da jeg røg allermest, der røg jeg mig skæv 6 dage om ugen, og den 7. dag orkede jeg ikke at hente noget nyt. Ja. Og det var blevet for meget, altså. Jeg er glad for at kunne fortælle jer, at jeg er stoppet. Yes. Tak, mange tak. Her for et par timer siden. Jeg stoppede sådan rigtigt. Måden jeg fandt ud af, at jeg var nødt til at stoppe på, det var, at en af mine venner googlede mit navn. Det passer ikke. Jeg googlede mit eget navn. Så fandt jeg ud af, at der var en lang periode, hvor hvis man googlede Morten Wichmann, så foreslog Google automatisk ryger hash. Det er fucked up at finde ud af, når man er skæv. Det ved jeg godt, ikke? Fordi du bliver ret paranoid af at ryge, så jeg sad bare derhjemme og var sådan lidt, hvordan fuck vil Google det der, mand? De har set mine Just Eat-kvitteringer. Så jeg besluttede mig for at stoppe. Men hvis I nogensinde har prøvet at stoppe med, det behøver ikke være narko, det kan også være rygning, det kan bare være en dårlig vane, så ved I godt, at man stopper jo ikke bare.
Det er psykopater, der gør sådan noget, ikke? Man er jo ikke psykopat. Man skærer ned, ikke også? Skærer ned. Det virker altid pisse dårligt. Jeg begyndte at skære ned, og jeg besluttede mig for, at den første måde, jeg ville skære ned på, det var, at jeg måtte ikke længere ryge, når jeg var alene. Jeg måtte kun ryge, når jeg var sammen med mine venner. Og det, jeg fandt ud af, var, hvis man er afhængig af cannabis, og man beslutter sig for kun at ryge sammen med sine venner, så sker der ikke det, man ryger mindre. Der sker bare det, at man virkelig får set sine venner en masse. På et tidspunkt opdagede jeg, at jeg var begyndt at sænke standarden for, hvem der var mine venner. Et trist øjeblik, når jeg bare sidder derhjemme og tager sig selv i at tænke, gode gamle toastmaskine, du har altid været en fucking gutter, mand. Kom herover, tag tekedlen med, ja. Yeah. Party up in this bitch! Det duede ikke, jeg var nødt til at skære mere ned. Og så på et tidspunkt, så var jeg nede på kun at ryge én gang om måneden. Fordi én gang om måneden, der har jeg en hobby, som er, at jeg spiller Dungeons and Dragons. Første gang, det er sket. Hvad fuck er det her for en publikum? What? Men tillykke til jer. Til jer andre, der måske ikke helt ved, hvad Dungeons and Dragons er. Det er et rollespil, okay? Men det er ikke sådan noget taber noget. Det er ikke ude i skoven med papsvær og skjold. Det er vildt fedt. Det er med terninger og blyant. Vi er ret cool, faktisk. Så går det ud på, at du sidder sammen med dine venner, så skal du lave en karakter, vælge race, vælge class, så udspiller du et eventyr, og så går det ud på at finde ud af, hvem der kan få mindst fisse i gymnasiet. Det er sådan, jeg har lært det. Og jeg røg altid, når jeg spillede Dungeons and Dragons, og det er så pinligt at indrømme overfor jer, hvorfor. Men det er fordi, at jeg fortalte mig selv, at det var ikke rigtig mig, der røg. Nej. Det var en level 13 troldmand ved navn Jasper Proudburn den 4. Han var immun over for fire damage, så det var teknisk set ligegyldigt. På et tidspunkt gik det ikke længere, og så skete det, at både mig og Jasper var nødt til at stoppe. Og stoppede samtidig. Godt at have en ven. Jeg er glad for, at jeg stoppede. Der er mange ting, der er blevet federe, mange ting, der er blevet nemmere. Så er der nogle ting, som jeg troede ville blive federe, men som har været det samme, og det er lidt irriterende. For eksempel, jeg havde hørt, at man blev doven af at ryge så skæv. Så havde jeg glædet mig til at stoppe, og så få en masse ekstra energi. Og nu har jeg fundet ud af, at jeg er bare doven. Det er frygteligt. For eksempel, min hobby nummer et, det er at se Netflix. Har I Netflix derhjemme? Ja, det er også fedt, ikke? Det er sygt fedt. Jeg ved ikke, om I bruger Netflix lige så meget som mig. Men har I nogensinde set den samme serie så lang tid i træk på Netflix? At Netflix kommer frem med den der super nedladende kommentar. Hvor der står, ser du stadigvæk heksene fra Warren Manor? Man er sådan lidt, ja, gider du blande noget op, mand? Jeg ser alt for meget lort. For nylig opdagede jeg, at pejse-DVD'en er kommet på Netflix. Ja, I ved den der film, der bare er en pejs. Den foreslog Netflix, at jeg skulle se. Jeg er ret sikker på, at det betyder, at jeg har tømt internettet. Det ved jeg godt, ikke? Det er bare Netflix og sådan et. Prøv at høre, vi har ikke flere idéer til dig. Hvad om du kigger på noget ild i din fucking hul, mand? Var det noget? Vi har et akvarie, når du er færdig. Chop, chop, motherfucker! Jeg så den, og ret fed. Og en fed film, nu vender jeg på toren. Pejs 2. Mega pejs. Det lyder super dumt, ikke? Jeg så oprigtigt hele pejse-DVD'en. Jeg havde den kørende derhjemme, ikke? Fordi jeg var vildt nysgerrig efter, hvilke film, der ville dukke op i Netflix-kategorien ved navn. Fordi du så pejs. Tænkte, det vil jeg gerne vide, så jeg så den hele, og nu senere dukkede kategorien op. Og den første film i kategorien, fordi du så pejs, var Harry Potter og Flammernes Pokal. Også fed, så den igen. Der er en film, jeg advarer mod. I skal ikke se den her, hvis jeg har set den. Prøv lige at glemme den. Har I set Den Nye Lånes Konge? Ja. Mm. Den er dårlig. Den. Hvis I ikke har set Den Nye Lånes Konge, så har I sikkert set Den Gamle Lånes Konge. Og så har I faktisk set Den Nye Lånes Konge. Det er vildt, at Disney kan lave deres samme gamle film for anden gang. Altså, det er så dovent. Altså. Plus, de har ikke engang rettet fejlene ved Den Gamle Lånes Konge. Det ved I godt, ikke? Det er så håbløst. Den her scene, den er med i begge Løvernes Konge-film. Den foregår i tredje akt af filmen,
På det her tidspunkt i filmen, der er Simba blevet voksen, og lad os bare være ærlig, ret lækker. Altid en masse damer, der godt ved, hvad jeg snakker om her. Og også nogle fyre, der prøver at lade, som om I ikke ved, hvad jeg snakker om. Kan I ikke huske? I ved godt, han er lækker. Det er han, den her scene, hvor han går langsomt over træstammen sammen med Timon og Pumba. I ved godt? Nam en arm for en handløve, altså. Ja. Det er ikke rart at tænke på, men vi har alle sammen engang været små, og da man var lille, man havde en seksualitet, men man forstod ikke rigtigt, hvordan den virkede, og man havde ikke adgang til noget frækt, så det var bare nogle underlige ting, man syntes var lækre. For eksempel, min storsøster fortalte mig, at da hun var lille, der havde hun et kæmpe crush på ham, den hvide skub op is fra Vennernes Vej reklamerne. Det var hendes våde drøm, ikke? Og bare hun kiggede ud i baghaven, og så stod der en 2 meter høj skub op i, så bare var sådan lidt, kom ud og leg, kom ud og leg. Vi har alle sammen haft det sådan, så holder vi det. Simba er en fucking lækker løve, okay? Og i tredje akt af filmen, der møder han Nala, som er den hundløve, han er vokset op med, som er blevet voksen og endnu mere lækker. Jeg kunne knippe begge de tegneserieløver. De er så fucking... Det er så vildt. Hvis jeg skulle ranke lækre Disney-figurer, den ville hedde Simba, Nala, Klokkeblomst. Det ved alle. Alle ved det. Vi har snakket om det. I hvert fald, Nala prøver at få Simba med hjem ved at fortælle om, hvor galt det er gået i sit hjemland. Og hun er bare sådan et, Simba, du er nødt til at komme tilbage. Det er helt fucked. Scar er blevet konge. Der er hyæner over det hele. Der er en abe, der lyder præcis ligesom Peter Belli. Det er fucked up, okay? Simba gider ikke hjem. Så han sætter sig ud i skoven alene. Helt alene sidder han. Og han sidder og kigger op på himlen og tænker på sin døde far. Og det er et smukt øjeblik egentlig. Og hvem er det så, der dukker op for at skide på Simbas smukke øjeblik? Det gør Rafiki den Bums. Verdens værste abe, som i den gamle film er spillet af Peter Belli, i den nye film er han spillet af Al Agami, fordi det var 2019, og Disney havde besluttet, at sorte mennesker kunne også spille aber. Ikke noget, jeg har fundet på, okay? Og Rafiki kommer ind i scenen, uden at have nogen følelse for Simbas smukke øjeblik. Han kommer ind i scenen med fuld glad abe-energi. Han er bare sådan et... Asap du sada, wubadada, di bidu, abibidibu. Og Simba er sådan et... Jeg keder du godt væk, min far er faktisk død, og jeg er rigtig ked af det. Og så gør Rafiki noget, som jeg ikke tror, man må gøre over for folk, hvis forældre er døde, som er... At han kigger Simba direkte i Simbas smukke, smukke løveøjne. Og så siger han, Simba, din far er ikke død. Simba er sådan lidt, at min far er ikke død. Han er sådan lidt, nej, han er i live. Kom med mig. Han kører den her joke så langt ud, det er slet ikke i orden. Han forsøger Simba hele vejen ned til vandet. Beder Simba om at kigge ned på sit spejlbillede. Og så læner han sig ind i Simbas øre og visker, din far er i live. Inden i dig. Han er død, din dumme mandrille. Hvad fuck snakker du om? Det der hokus pokus kan du tage durk tilbage til baobab-træet. Det er da ikke i orden, altså. Mufasa er den mest døde løve overhovedet. Altså, spoiler alert i øvrigt. Han er super død. Det kunne kun være værre, hvis lige der Rafiki han bare brød ud i Disney-sang og bare var sådan lidt... Nå, Sepuña! Du troede, det var din far. Point to point. Så det er derfor, jeg stoppede med at ryge. Grunder sådan nogle jokes. Jeg er glad for, at jeg stoppede med at ryge. Det går godt. Det går godt. Jeg har også haft tilbagefald. Nej, jeg havde tilbagefald i november måned. Det var ret slemt. Et tilbagefald i øvrigt, det er når man beslutter sig for, at man vil tage sit drug igen. Det er ikke når man gør det, det er når man beslutter sig for det. Og grunden til, at jeg besluttede mig for det, det var fordi, jeg gjorde noget dumt. Ja. Det var min egen skyld. Det var super dumt. Jeg tjekkede min e-boks. Vidste I godt, der står alt muligt vigtigt lort derinde? Fuck mig, der var mange problemer, jeg satte mig ind i, altså. Ej, det var en dårlig dag. Jeg havde fået alt muligt bøder, jeg ikke havde betalt.
der var skattegæld, der var... Jeg har seriøst fået en mail om, at hvis jeg ikke snart aflæser min elmåler, så vil fogeden sparke min dør op for at aflæse min elmåler. Ja. Så aflæser jeg min elmåler, men jeg havde virkelig også lyst til at lade være. Bare for at prøve at vågne den der morgen, og sådan en SWAT-team, der bare sparker min dør op, sådan BANG! 5, 7, 2, 8, 3, 1. Bare sov videre, det er ikke så vigtigt. 9. Og da jeg kiggede på alle de der problemer nede i sendopsklasset, som jeg havde ignoreret i al den tid, så gik det op for mig, jeg er jo verdens dårligste gangster. Verdens dårligste gangster. Du har ikke styr på damer, du har ikke styr på penge, og du har ikke styr på stoffer. Fordi nu cykler du direkte ud på Christiania og ryger dig knokleskæv. Så det gjorde jeg. Cyklede ud på Christiania. Købte en joint, havde den i lommen, og jeg går og har det pisse dårligt med mig selv. Fordi jeg ved godt, at jeg skal gøre det forkert, men jeg ved også, at jeg kommer til at gøre det alligevel. Og så sker der det. Lige pludselig, der bliver jeg i meget bedre humør. Fordi der kommer sådan en virkelig nuttet hund løbende hen over mod mig. Jeg er sådan et fucking nuttet hund. Og sikke en nuttet politibetjent, den hænger fast i. Og så hun begynder at snuse helt vildt meget på min lomme, ikke? Og betjenten han er sådan, jeg er nødt til at se, hvad du har i lommen. Og jeg gider ikke lyve for politiet, så hiver den bare op, og jeg sådan, den joint, værsgo, tag den. Godt gået, joint nummer 20, det er slet ikke det. Godt lavet. Så med betjenten, han kigger på den, og så spørger han, er det din? Jeg vidste ikke, jeg ville få den udvej, så jeg er sådan lidt, nej, den tilhører en level 13 troldmand. Mit navn er Jesper Proudburn den 4. Jeg får en bøde af ham, og han er sådan lidt, jeg er nødt til at kropsvisitere dig. Det kan være, du har noget mere på dig, ikke? Og hvis I aldrig nogensinde har prøvet at blive kropsvisiteret, så tillykke med jeres hvide tissekone. Den må være smart en gang imellem. For en kropsvisitation, den foregår på den måde, at politiet tjekker dig overalt. De tjekker ned i dine sokker, ned i dine sko, under dit tøj. Så hiver de lige ud i dine bukser for at tjekke, om du har gemt noget ned i bukserne. Og så hiver de også lige ud i dine underbukser for at tjekke, om du har gemt noget ned i underbukserne. Og så stikker det lige en hånd ned for at hive ud under dine underbukser, for at tjekke, om du har noget under klunkerne. Fordi hvis du har en joint, så gemmer du den under klunkerne. Det ved alle jo. Du skal jo have den i munden. Selvfølgelig ligger du den der. Og husk, det er november måned. Det er ikke der, jeg er allermest imponerende rent størrelsesmæssigt. På et tidspunkt føles det som om, at den her betjent bare står med min lille frosne diller i sin ene hånd, min små frosne klunker i sin anden hånd, og det dør, jeg hører hans kollega spørge, er du snart færdig, Tarzan? Tak fordi jeg måtte optage for jer.